kommer til. Hold da starter, så hold da rundt. Ja, det er skønt. Nu er jeg godt nok lidt på vej ned, men har lige rundet 5.000 fod for første gang vejet hjem. Det er så skønt det her. Og jeg har fløjet godt 1,5 time, så det er bare dagen. Og nu flyver jeg ind i noget termik lige om et øjeblik igen, og jeg ligger i 4.000 fod, så det er altså lækkert. Jeg har netop overfløjet Hillerød Slot. Nu er jeg lige hen til den her termiksky, og så får jeg lidt mere stik, og så flyver jeg tilbage over Hillerød Slot. Det er blevet lidt skyde her, så vi er lige nødt til at bryde ud af det her skyld, fordi det er sådan, så klarer det op igen. Så kigger vi lige ned her. Næsten nede lidt. Ja, vi må lige ned 2500 fod, og så for lige at finde det igen og komme ind i en ordentlig boble. Så nu er vi tæt på de 5.000 fod. Stiger 1 meter i sekundet. Og vi kigger ud der. Ligger vi over. Og vi har pladsen lige hernede. Den ligger faktisk lige nede under os. Så. Og vi har Hillerød derovre. Ja, så er vi 5.000 fod. Du har hjulet ude. Jeg tror sgu lige, vi får en lille sky, der flyver lige ind i os. Ja, se. Der ligger lige en lille sky her. Den ligger lidt lavere end os. Ja, det er lige mig, eller ikke? Det er lige mig. Det ligger kun i knap 5.000. Men vi har stig. Godt nok ikke meget. 0,1 og 0,2 nu. Men det er da dejligt. Og nu får vi lige lidt mere her. Og vi ligger over Hillerød. Slottet for 3. gang.
Ja, så er der en sky, der ligger lavere end mig. Det er meget langsomt. Omkring 70. Og da vi har fået åbnet til 6.000 fod, så er det jo bare med at prøve at se, om man ikke kan komme derop. Ja. Nu er det så højt. Hvad pokker skal jeg snart gøre? Der er... Og hvis jeg er med 28 år. Nu er vi altså snart gået for længe på det, og vi kan næsten ikke komme ned.